Hej YouTube, X Gaming Studio her, tilbage med anden episode af Euro Truck Simulator. Og som I kan se, jeg har kun 4.000, og jeg sagde, jeg ville få nogle flere penge. Jeg fik også en del flere penge, men måden jeg tænkte mig at tjene flere penge på, det er, at jeg skulle have nogle flere chauffører. Så jeg har fået 2 mere, men det koster en del, så jeg blev nødt til at låne alt jeg kunne i banken. Så I kan lige se her. Okay, se her. Firma manager, chauffør manager. Så har jeg, hvad det hedder. Jeg ved ikke, hvorfor kører de ikke. Kører de? Så sekunder, jeg skal lige se her. Siden. Eller hvad? Hvad det hedder? Du mener ikke, jeg skal fucking til at købe en lastbil, gør du ikke? Nej, fuck. Jeg skal ikke til at... Nej, så skal jeg til at købe en lastbil. Som I kan se her. Banken. Jeg har lånt alle dem her. Del. Og så jeg skylder min del, lad os bare sige så. 9.000 om dagen. Så jeg har ikke engang 9.000 lige nu. Så det er jeg lige i gang med. Jeg tjener 8.000 på det her job, hvis jeg ikke kører galt. Jeg skal prøve at lade være med at køre galt, fordi det er virkelig vigtigt, når jeg er så i så meget penge nød. Men jeg får lige købt en lastbil her på et tidspunkt. Låner lige nogle penge i banken igen, og så får jeg lige købt en lastbil. Det er fordi, de tjener nemlig også penge for dig, chaufførerne. Men ja, Nå jo, her på tirsdag, jeg ved ikke lige, hvornår den her bliver uploadet. Den her bliver nok uploadet i morgen, i dag eller i morgen. Ej, episode 1 bliver nok uploadet. Jeg ved ikke. Altså i dag der er det søndag, så episode 1 den bliver nok uploadet i dag, og så bliver den her episode nok uploadet i morgen eller i overmorgen. Jeg regner med i morgen, fordi det er tirsdag, der skal jeg ud og kigge på et ret til alle de der racerspil og alle de der andre spil og sådan noget. Så for eksempel som det her spil, alle de her spil jeg spiller, hvor man skal bruge det ret, eller man skal ikke bruge, men var meget federe. De skal ud og købe, og der laver jeg nok også en episode Euro Truck Simulator eller et eller andet spil. Så ja, det bliver godt. Jeg regner med at lave en unboxing af det. Af mit ret, hvis jeg har tid til det. Nu ved jeg ikke lige, hvornår vi kører derhen. Og hvornår jeg kommer hjem. Så det er det. Altså, vi bestiller den ikke. Vi kører hen i forretningen og køber den. Og det er Logitech G27, jeg køber. Så det ved jeg. Den er dyr, det ved jeg godt. Men der er så nogle steder, hvor man kan få den en del billigere, end den rigtig koster. Så ja. Og jeg har lige været til racerløb både i går og i dag. Mine storebrødre der kørt race, 2 af mine storebrødre. Så ja. Ja, men hvor langt skal jeg lige se her, hvor langt det var, vi skulle køre. Og ja, jeg tjener 8.000 på det her job. Det er en del. Faktisk det job, jeg har tjent flest penge på, tror jeg. Eller jeg kommer til at tjene flest penge på. Jeg har allerede kørt halvvejs, og da jeg er optaget, så starter jeg måske der ved det der 99, tror jeg. Omkring der. Så vi skal hen til Steinbucht. Men jeg hader de her steder, hvor man skal køre rundt og sådan noget. Det er nemt at parkere traileren, men hvis du nu finder et job der også, og så skal op igen, og du har sådan en lortelæsbil som den her, så kniver det altså lidt. Så nogle gange er man heldig at få den op, nogle gange ikke. Og kører de her æsels langsomt.
Vent lige. 90, det er det, man højst må køre. Jeg er rimelig sikker på, at 90, det er det, man højst må køre. Hvad det hedder, i en lastbil. På motorvej. Hvad det er, i Danmark. Jeg ved ikke, om man må køre hurtigere i andre lande. Men jeg er rimelig sikker på, at det er sådan i Danmark. Og nu 90 det er også rimelig hurtigt i forhold til en lastbil. Så, ja. Men, der er måske ikke... Jeg må også undskylde, hvis der ikke lige har været for mange... Eller hvis der ikke kommer... hvad det hedder... Nu skal jeg tænke... jo. Ja, her... Vi skal på lejr med vores skole her... Om 2 uger. Så skal vi på lejr med vores skole. Så der må jeg undskylde, hvis der ikke kommer nogle videoer fra mig og Christoffer. Fordi... Eller mig og Shippo. Fordi at... der var jeg så på lejr, og det var en uge, og så kan det godt være, der ikke kommer video op en halvanden uge, fordi... ja, men det må jeg altså undskylde, hvis der ikke lige kommer der noget tid. Og var der ikke også en anden uge? Jeg tror der også var vist også en anden uge, hvor det nok ikke blev optaget så meget. Nå nej, det var sgu ikke en anden uge. Nej, det er bare når vi får vores computer. Når jeg får min nye computer, og Christoffer, Shippo, hvad det hedder, får vores nye computer, så kan jeg ikke kløre lige min næse. Og jeg spiller med controller. Men når vi får vores nye computer, så hvad det hedder, så bliver der nok ikke, kommer der nok ikke for meget ud, hvor vi spiller og sådan, fordi at det tager tid, når man har shit internet, hvad det hedder, og installere alle de her spil. Og jeg kørte lidt som en psykopat der. Men det tager tid at installere dem, når man har shit internet. Jeg får fibernet på et tidspunkt, eller fibernet på et tidspunkt, men det er ikke blevet sagt hvornår. Og det kan jo sagtens godt være, at det først bliver om et år eller 2. Det ved man jo aldrig. Men altså, jeg skal regne med, at det går lang tid. Så det er nok før jeg får computeren. Eller nej, efter jeg får computeren. Jeg tror, jeg når at få computeren, inden vi får fibernet. Så. Men jeg skal nok regne med, at der ikke lige kommer for meget ud, fordi vi skal lige installere alle de der spil og sådan noget. De gode spil, så vi kan optage noget. Så det er lidt svært at få noget ud lige der, de tidspunkter. Og jeg tjekker bare lige, om lyset var på fuld. Men ja. Men lige nu indtil videre, der spiller jeg bare med min PlayStation controller. Og hvis I gerne vil have connectet jeres PlayStation controller, hvis I siger, at jeres controller det virker ikke, når I sætter den ind i computeren, men det er fordi, I skal bruge et program. Hvis I går ind og søger det på YouTube, how to connect your PS3 controller to your computer, så hvad det hedder, går I bare ind der, og så hvad det hedder, så søger I bare på, så ser I bare de der guides, de virker, ja, de virker, for jeg bruger det selv. Men det er noget, der hedder DS3, hvad det hedder, control, tror jeg, eller sådan noget, det hedder, det der program. Eller det er ikke lige det hedder, når man downloader det. Men gå ind og se det på YouTube, hvordan man gør det. Og det virker, hvis I bare følger det rigtigt. Så virker controlleren, hvad det hedder. Den virker ikke, hvis du ikke har det der. Det der smart nok ved Xbox, der skal man ikke tage alt det der. Xbox, der er allerede supportet på PC. Men så du kan godt bruge din PlayStation 3 controller til din computer. Det kan du godt. Så hvis der er nogle spil, hvis I nu ikke har det ret at spille sådan nogle spil her, eller andre spil eller sådan noget, så kan I gå ind og så tjekke derinde og sådan noget, og så få den slukket til. Men det er selvfølgelig ikke alle spil, hvor man kan bruge controller. Jeg tror sådan noget som Call of Duty og Battlefield, der tror jeg ikke, man kan bruge controller. Men Counter-Strike Go, og jeg tror også det gamle Counter-Strike Source, hvad det hedder, jeg tror også godt, man kan bruge controller der. Jeg er ikke sikker. Men jeg har prøvet i Counter-Strike Go, det ved jeg, det kan man. Så, ja. Yeah. Og jeg kører meget langsomt. Jeg er også en del væk på. Det er jo 8.000, jeg tjener. Og var det ikke 9.000, jeg skulle af med om dagen? Nej.
Men det bliver fedt, når jeg får et nyt ret. Jeg håber lige, hvis der er tid til det. Hvis der er tid til det, så laver jeg den der unboxing selvfølgelig, men det er den, jeg føler, der er vigtigst af alle, fordi jeg kan altid optage noget på et andet tidspunkt, nede hvor jeg spiller med den. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan få tiden til at passe ind, så jeg kan både lave den der unboxing og lave en video eller to, hvor jeg sidder og spiller den dag. Og så lige hvad jeg synes om den indtil videre der. Det kunne være nice nok. Og jeg synes, den hopper lidt. Den får nok lidt for meget pres, alt det den skal løfte. Det er sjovt, hvad det hedder. Jeg var sådan ved to steder, hvor jeg kunne få et job og levere en trailer sådan. Og så hvad det hedder, så kiggede jeg var hen og kiggede ved begge, hvad for en af jobsne der var mest rimelige, og hvor langt jeg skulle køre, og hvor mange penge jeg kunne tjene. Så tjekkede jeg først den ene, og så tjekkede jeg bagefter den anden. Altså den ene, det var fine nok ting, og så bagefter den anden. Det var ikke så gode ting, det var ikke lige så gode som den anden. Så tænkte jeg bare, så tager jeg bare den der er inde i... fuck! Nej. Nej, nu skal jeg reparere den. Fuck. Ja, men så tjekkede jeg først den ene, så tjekkede jeg den anden, og så den anden, der var sådan, det var ikke lige så gode ting som den anden, eller som den anden der. Og så så tjekkede jeg den første igen. Og så var der lige pludselig en, hvor jeg kunne tjene 2.000 kroner mere, end jeg kunne, da jeg tjekkede den først. Så det var egentlig sjovt på et minut, så noget der ændrer, så var det en af jobsene, der var udløbet, og så var der kommet et nyt. Allerede. Det var hurtigt. 25% skadet. Før det var 10% skadet, nu er den 25. Det er også fucking den der lastbil, den kan ikke fucking dreje en skid. Der er ikke nok vægt i den. Og den har heller ikke nok hestekraft, og jeg skal snart have en ny. Det var måske lige lidt for sent, jeg drejede. Den er så langsom. Der er for meget vægt i den her. Måske skal jeg tage en lidt mindre job. Jeg tror, det vil passe den lidt bedre. Det er nederen, det er net. Jeg kommer nok på et tidspunkt til at have minus, men jeg håber, jeg kan få spillet det en del, det her. Så jeg lige kan få tjene nogle penge, inden jeg optager næste gang. Så jeg håber, jeg har minimum 20.000 næste gang, jeg optager. Minimum. Det går fedt, hvis jeg kommer op på 50. Men det tror jeg kniver lidt, fordi så mange penge, de trækker om dagen. Så bliver det nok lidt svært. Så. Ja. Men jeg havde 27.000, inden jeg startede med at optage. Altså inden jeg havde købt alt det der. Så havde jeg 27. Og så lånte jeg en masse fra banken. Så jeg kunne få penge til det der. Men så vidste jeg ikke, de skulle have lastbiler. Så det var lidt nederen. Men så lånede jeg sgu da bare igen. Jeg tror, jeg kommer til at have minus 20.000. Ej, det ved jeg nok helt. Jeg tror nok, jeg kommer til at have plus for det meste, hvis jeg nu kører en masse. Og ikke bare fjoller rundt. Og køre ordentligt. Hvor fuck skulle den nogen skal have? Nej, jeg trykker ikke bare enter, fordi den her den er så nem at parkere, hvis den kan komme herop. Ej, det er min ryg. Kør. Den er altså ikke for god, den her lastbil. Okay, sådan der.
nu for minus. Minus. Fuck. Og jeg tjener stadig en del. Og næste level. Hvad skal jeg tage? Højere. Når det er 15% højere belønning. Og hvad skulle jeg blive? Jeg tror lige, jeg tager den her. Rigtig fuld fucked. Og inden jeg lige afslutter den her episode, kan jeg så ikke fast travel. Eller hvad? Hvordan fuck? Nå, jeg fast travel bare lige til min garage. Skal jeg se det. Ja. Rejs. Hvor mange penge har jeg egentlig? 12.000. Skal I se noget her. Lastbilforhandler. Åh nej. Scania. Skal jeg eje mindst 5 lastbiler? Fuck. Holy shizzle. Og det er den der shit lastbil, som jeg allerede har. Hey, jeg skal ikke engang betale særlig meget. Nej, nu skal jeg tænke. Jamen, vent lige. DAF hedder de. Fucking grimme lastbiler. Lige så er det mig, der skal køre i dem. Der var lige en billig. Hvad er det andre? Nå, så skal jeg lige hurtigt prøve at se her. Der står, at jeg skal betale 30. Banken. Ja. Bla bla bla. Lastbilforhandler. DAF. Bla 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 bla. Kan jeg ikke købe? Men har jeg allerede en. Skal lige se, har jeg allerede fucking en? Vent lige. Hvis jeg allerede har en, så er jeg sur, fordi jeg hævede de der penge. Kommer jeg jo til at få en skylde et år. Kommer til at skylde så meget. Firma. Manager. Lastbil. Jeg har altså kun én, så. Det giver jo ikke nogen mening. Så gør jeg sgu da bare lige sådan her. Jeg er ikke vild med det. DAF. Ej, nogle klamme lastbiler, mand. Kraften så grimme alle sammen.
Køb. Kører, nej. Og ham er skal køre ind. Tak for det, køb. Nu har han kraftigt med en at køre i, mand. Og jeg synes, det er ledet, jeg skal betale. Han betaler ikke en skid. Nå, jeg tjente alligevel lidt på det. Nej, det gjorde jeg ikke. Skal lige se her, firma manager. Chauffør. Umberto. Værdifuld frugt. Er det ikke den, han har? Jo. Så er det det, han skal køre. Så kan jeg, hvordan fuck. Får man ham ud at køre. Hvordan fuck sætter man ham til at køre? Det ikke. Men jeg har måske har jeg det. Så skal jeg lige hurtigt gøre noget. Lastbil, nej. Men jeg har ikke noget. Jo. Jeg skal bare lige hurtigt se her, om man lige kan gøre det her. Og jeg hader den, når man drejer for skarpt, så stopper den. Så, grønt lys, tak. Kan jeg ikke trykke på... Kan jeg ikke sige, at han skal køre den? Kan man ikke det? Hvordan fuck gør man så? Det er det, jeg undrer mig over. Kan jeg lige se her. Kan jeg ikke se en af den til at fucking køre, mand? De kan sgu da også lave noget. Og det er faktisk ikke særlig meget, da jeg skal køre. Sidste som mål på S. Kom nu, sig jeg kan nå det grønne lys. Sig jeg kan nå det grønne lys. Please. Åh, for fanden. Åh, hvad fuck laver han? Er han en fucking psykopat, mand?
er dejligt nok, at jeg skal køre uden last, eller uden vogn. Så kan man også overhale lidt. Fucking shit, jeg skal ind til siden af. Ligesom at køre ræs der. Nej, det ved jeg nok lige helt om her. Rundt kører hurtigt opad i forhold til med trailer. Men ja, det lader til at jeg skulle køre et job mere. Så episoden er ikke slut. Jamen, jeg kørte også kun en tredjedel. Nej, 2/3. Hvad det hedder, af det job før. Så det er sådan så fint nok det. Ej, jeg ved ikke, 2/4. Hvad fuck taler jeg om? 3/4, tror jeg nærmere det var. Og jeg kører lidt som en psykopat lige nu. Det skulle jeg nok lade være med, inden jeg kører galt. Men ja, så det lader til, det blev et job med, det kan jeg lige så godt. Jeg har brug for penge, okay? Okay. Frankfurt am Main. Er vi i Frankrig? Ja. Tror jeg. Du skal ikke spørge mig. Jeg aner ikke for en skid om det der. Det der kort, det er forvirrende. Jeg tror, vi er i Frankrig. Det er jeg 90% sikker. Nej, jeg hader det her. Jeg havde faktisk helt glemt, at jeg skulle reparere min motor. Eller, det havde jeg ikke helt... Altså, jeg har jo ikke penge til det. Men jeg havde slet ikke glemt om det. Fuck. Det er altid sådan, hver gang jeg reparerer min motor, så går det altid... Eller reparerer min lastbil, så går det altid i stykker bagefter igen. Sådan en halv time efter, så går det i stykker igen. Når jeg får det der ret, så kan man køre meget mere præcist. Jeg håber ikke, at jeg crasher så mange gange siden. Og når jeg crasher, så er det sådan, fordi jeg har 200.000 liggende, som ikke er fra banken. Og jeg vil lige se, hvor mange penge jeg skylder om dagen. Jeg ved ikke engang, jeg kan ikke engang nå at tjene så mange penge, tror jeg ikke. Så skal jeg kraftedeme køre konstant. Det er min fucking ting. Jeg fucking kører ind i den her bus, jeg kører ind i bussen. Skal jeg køre ind i bussen? Jeg har faktisk haft minus på det her gennem før. Altså minus, jeg tror det var nok kun minus 1.000 eller sådan noget, men det er også i starten. I starten der har man ikke særlig mange penge. Og der... Fuck, jeg skulle lige klø min hånd. Så hvis jeg ikke kører så fint, det må da min fucking ansigt og min hånd klør. Lige nu. Eller mit ansigt klør ikke sådan rigtig helt vildt. Men min tommelfinger, den er irriterende. Så jeg kører måske lidt som en psykopat. Jeg skal have en lastbil, der kan køre 130 uden vogn. Jeg ved ikke, om det kun er en mod, man kan få det, eller om det faktisk er i spillet. Jeg tror, det er i spillet. Jeg tror endda, man kan få nogle hurtigere. Det er bare lige, hvad jeg har set. Fucking ting. Så kører der for helvede! Hver gang jeg slipper speederen, så trykker jeg på den igen, og den starter ikke.
Så bliver den bare ved, indtil den holder helt stille. Fucking fluer. Jeg hader fluer. Skriv i kommentaren, hvis I hader fluer. For det gør jeg. Og den her video, den kommer nok til at være en time lang nok. Det regner jeg med. Så, yes. Altså, i Euro Truck Simulator, det føles som om, man har kørt i kvarter, og så er det rigtig sådan, man kørt i en halv time. Også den første episode, da jeg optagede den, jeg anede ikke, jeg havde optaget så fucking meget. Jeg troede, jeg havde optaget sådan 10 minutter eller sådan noget, så havde jeg optaget en halv time. Så det var ikke så lidt. Jeg ved ikke, om jeg klipper den op, eller jeg bare lader den blive. Nå, altså jeg har fucking... Jeg har lagt musik ind og sådan noget. Altså, der er ikke musik i hele videoen, men det var bare sådan noget baggrundsmusik. Der er startsmusik, og så er der baggrundsmusik i noget af videoen. Og så i slutningen, der er der også lille baggrundsmusik, og så kommer der slutningsmusik. Men det, ja. Det kan I jo nok se, fordi at nummer 1 episoden kommer nok ud før den her. Og jeg tror ikke, jeg klipper etteren op. Det finder I ud af. Men jeg tror heller ikke, jeg klipper den her op. Jeg tror bare, alle mine Euro Truck Simulator, de bliver bare sådan nogle, der bare ikke er klippet op. Altså, bare sådan nogle hele. Fordi jeg orker ikke til at sidde og se en hel time. Altså bare sidde finde et godt sted, hvor man lige skal klippe, eller det orker jeg altså ikke. Det orker jeg sgu ikke. Fordi at se sig selv en time eller sådan, det er altså ikke særlig sjovt. Men ja, lad os lige holde 10 sekunder stillhed. For jeg er ved at fucking bryde sammen. Det er ikke motoren, det er mig, der er ved at bryde sammen. Jeg orker kraften. Jeg er så træt i dag. Fordi jeg har været til racerløb. Så ja. Og jeg sidder med en meget underlig måde at holde controlleren. Jeg peger controlleren imod mig. Og jeg kører som en fucking psykopat. Hey, pas sgu da på, mand. Kælling. Du kan ikke køre bil. Så fuck laver han? Han er fucking sindssyg. Jeg kiggede ikke lige der 2 sekunder, 2-3 sekunder, fordi at jeg skulle lige klø mit øje. Okay, ikke mit øje. Okay, ikke mit øje. Ved siden af mit øje. Ikke mit øje. Jeg tror ikke, der er nogen, der klør sit øje. Jeg tror, det gør ret ondt. Sådan nogle her har jeg aldrig set før, hvor der er sådan 4 rundt. Jeg tror sgu aldrig, jeg har set sådan nogle før. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg tror bare aldrig, for jeg synes ikke, jeg har set nogen. Det kan godt være, jeg har set nogen, der bare ikke har lagt mærke til mappen. Hvordan de så. Man må rent faktisk kun højst køre 40 rundt i den her. Men jeg kører bare mere, fordi jeg kan. Og ham der, han kan ikke fucking finde ud af at køre hurtigt. Nej, idiot! Der skulle da godt, der ikke skete noget. Hvad fanden laver han? De hold skulle da bare stille derhenne. Altså, jeg bliver sgu da nødt til det. Jeg kan sgu da ikke sidde og vente hele dagen lang. Jeg har jo ikke hele dagen, vel? Nej, når jeg har leveret den her, ikke? Eller ikke leveret, når jeg kommer derhen. Jeg ved faktisk ikke med dem her, om man skal levere noget. Det ved jeg faktisk ikke. Men når jeg får, hvad det hedder, en status eller sådan noget for det her, så vil jeg ved med, at der står et eller andet fucking dårligt eller sådan noget. Fordi 25%, det er en del. 25% skadet. Ej, okay, så svarer kun til 15%, fordi nu er der 10% skadet i forvejen.
Så jeg får nok en skadesstraf på 1500 eller sådan noget, tror jeg. Så det er ikke så fedt, hvis jeg gør det. Håber jeg ikke. Men det tror jeg. Men det må jeg jo leve med. Jeg kan bare lade mig at køre helvedes til. Og folk kan også bare få en hjerne og reagere på, når man er ved at køre ind i dem. Altså, de her biler i det her spil, de er så fucking dumme. De kører ikke udenom noget, de kører bare lige. Se. Hvad fuck er det deroppe i luften? Der er sådan nogle sorte pletter, hvis vi kigger i bagspejlet. Nu kan I ikke se det mere. Der er sådan nogle sorte pletter oppe i luften. Men I kan jo altid spole tilbage i videoen for at se dem. Men hvad fuck var det? Det er lige sådan nogle UFOs. UFOs. UFOer. Det er så lang tid siden jeg har sagt ordet, så jeg aner ikke lige, hvordan man udtaler det. Fuck, nu er jeg kraftigt også kørt langt. Jeg har udforsket 6,5%. Det var kraftigt mig ikke 29 kilometer. Medmindre jeg skal køre det her, så skal jeg køre 29 kilometer med en vogn. Nej. Jeg fik lige 50 XP for at køre 100 kilometer. Okay. Altså jeg har ikke kørt 100 kilometer bare lige sådan nu her. Bare sådan for at have kørt 100 kilometer alt, tror jeg. Kraft må godt køre lidt hurtigere, mand. Jeg er ikke hele dagen, vel? Nej. Nu er jeg for... jeg tror lige, jeg havde minus. Hvorfor betaler jeg kun... Men det kan alt, fordi jeg ikke kan betale alt sammen på en gang, eller hvad? Eller er det bare fordi det er forskelligt? Fordi jeg betaler sgu da kun min normale. Det kan faktisk også godt være, at jeg betaler det der normale noget først, og så betaler jeg bagefter alt det andet. Så fucking kør, killing. Jeg overhælder dem. Der er så meget lortetrafik. Ja, tak for en anden plads. Jeg skal bare lære den her første plads. Kør lastbilræs. Og jeg er den letteste lastbil. Se her, se her. Nej. Gå bare lige sådan. Ja, fuck dig. YOLO. Fuck dig. Jeg er måske lidt sindssyg. Men det må man jo leve med. Jeg skal du sgu da ikke fucking bremse op, din lorte stiller. Wow. Pikslik. Skal bare lige have den her plads, ikke? Skal bare lige bag den her lastbil. Og hvis der er fri ben, ja, skal bare lige foran den her. det var den, der gjorde det hele langsomt. Det er også en fucking Iveco ting. Ej, jeg synes ikke, Iveco er lort. Jeg aner seriøst ikke noget om lastbiler. Af de lastbiler, jeg har set indtil videre, så synes jeg, Scanias lastbiler, det er de pæneste.
Jeg siger, du skal da fucking tage at køre hurtigere, kylling. Det kan ikke passe, en lastbil overhaler dig. Så kører man godt nok også langsomt, hvis en lastbil kan overhale en normal bil. Det er kraftedeme ikke pisse, mand. Ej, okay, så hurtigt kører jeg nok heller ikke. Jeg bremser rigtig hårdt op, når jeg kommer hertil. Fuck! Det var da fint nok. Hvad fuck, de er fucking sindssyge. Han var en halv meter fra mig eller sådan noget. Noget af den stil. De er fucking sindssyge alle sammen. De prøver bare alle sammen på at få en til at køre galt. Og de er ligeglade med deres egen biler. De prøver bare at få en til at få bøder. Fucking dyre bøder, mand. Hvor meget er det så lige sådan bøder? Måske er det faktisk ikke så dyrt igen. 400 euros. Okay, det er dyrt. Det er dyrt. Det er dyrt. Det er dyrt. Jeg har ikke engang lyst til at regne ud. Så dyrt er det. Det er jo en fucking halv computer, altså. Det er jo ikke... Det er enten en halv eller en tredjedel af en computer. Det kommer an på, om det er gaming eller det ikke er gaming. Hvis det er gaming, så vil jeg sige en tredjedel. Og hvis det er en normal computer, så vil jeg sige en halv. Og I er nok forvirret, I ved ikke, nok ikke, hvad jeg taler om. Ja, jeg er også sindssyg, når jeg kører. Når jeg kører, så taler jeg om sindssyg shit. Og jeg er også sindssyg, når jeg kører. Og der er så fucking meget trafik på de her lorte fucking ruter. Så jeg bare lige hej til ham. Der kan forbi. Ej, det er sådan noget, der er trafik på begge ruter. Ej, der er ikke så meget trafik på min rute, men den anden. Så hvis jeg skal overhale, så bliver det lidt et problem. Så bliver han bange for. Så bliver han bange. Og ja, jeg kører hele tiden over på den der lorte ting. Jeg kan ikke køre fucking præcis, så skal jeg fucking trykke så langsomt. Når jeg får et ret, så kan jeg køre præcist, okay? Okay, så det her det er sådan en upræcis episode. Og den næste episode, jeg optager det her, det bliver nok, når jeg har rettet, tror jeg. Det er rimelig simpelt. Og nu er jeg her. Nej. Skal jeg virkelig? Hvad fuck er det her for et sted? Hvad fuck er det for et sted? Vent lige. Hvad var det, jeg skulle have? En Peugeot. Selvom det er rigtig en Peugeot, når der ikke er mærke på. Fuck mig. Det kan godt være, jeg bare ender i episoden her. Jeg kan ikke fucking køre mere. Jeg kører 5 kilometer, så gider jeg ikke. Så det er kraftigt også.
Jeg ved ikke, hvor den er. Jeg kan godt se. Ja, fuck, den rammer jeg. Fuck, det vidste jeg, det der. Fuck, det vidste jeg, det der. Fucking lorte lesbi. Nu skal de se, hvor langt det er. Jeg kørte hele vejen herhen, og nu skal jeg til at køre hele vejen derhen. Jeg gider ikke fucking køre mere lige nu. Og bla bla bla. 3 sekunder. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Det her er min beautiful Miss Swag. Ja. Så jeg tror bare lige, at jeg vil ende episoden her. Eller X Gaming Studio, tak og af. Vi ses.